et par kort slides omkring den her fantastiske enhed, diabetologisk forskningsenhed, som vi har herude på Gentofte. Der står jeg, og der står Philip Knob. Vi leder butikken sammen, og lige nu har vi faktisk 17 PhD-studerende, der forsker inden for det her område. Min mor, hun sagde til mig for mange år siden, da jeg startede, jamen ved man da ikke alt om diabetes? Nej, det gjorde man ikke for 17 år siden, og det gør vi heller ikke i dag. Fordi hver gang vi laver finder et eller andet nyt, jamen så åbner der så 10 nye døre, og så laver vi nogle flere projekter, og så bliver vi bedre og bedre til at behandle. Sådan ser det ud, og Lotte, hun står dernede, hun er projektsygeplejerske, og hvis der er nogen, der tænker, wow, hvor kunne jeg bare godt tænke mig at være ham, der ligger der, og være med i nogle forskellige projekter, så skal I bare sige til, der vi har, som sagt, alle mulige forskellige projekter, som vi laver. Og se, nu kan I ikke se, men han smiler faktisk. Vi har lige lavet et kæmpestort projekt, hvor vi har trænet, hvor der har været nogen, der har været op på sådan nogle spændingscykler 2 gange om ugen og styrketræning 1 gang om ugen. Der er nogle af de tilstedeværende, der har været med og sidder og smiler og kommet i dag. Og en af de ting, vi faktisk lige har begyndt på, det er at lægge nogle kondomer ned, eller nogle ærmer, kalder vi dem, ned i den øverste del af tyndtarmen, i stedet for fedmeoperationer. Det er på videnskabeligt plan, men det er simpelthen for at sluse noget af maden længere ned i tarmen, som sådan set også er princippet i det, man gør ved en fedmeoperation. Det der ærme, det kan man tage op igen, og så har man ikke de skader, som man har nede i en tarm, som er blevet fedmeopereret. Til gengæld har man så også sin mavesæk, i modsætning til en fedmeoperation, hvor man har en mavesæk på størrelse med en golfbold. Men til gengæld, så de virker, men det virker ikke helt lige så effektivt som en fedmeoperation. Men det er noget af det, vi går og forsker i op i vores diabetesklinik. Og så til noget helt andet. Så, nu får Linda hjertebanken. To år siden havde jeg en almindelig onsdag i diabetesklinikken. Jeg havde haft nogle møder med ham der, Chris McDonald, fordi Chris han ville gerne lave et projekt med udgangspunkt i Gentofte Hospital. Og jeg havde fået missionen om at finde nogle Gentofte borgere til at være med i det her projekt. Jeg spurgte nogle forskellige patienter, og de sagde, "Øj, det lyder spændende, det vil jeg rigtig gerne, men jeg vil ikke i fjernsynet." Og det holder jo ikke, for det var jo en del af hele konceptet, at man skulle i fjerneren. Og I har måske set det, nogle af jer, ellers kan man, hvis nok, jeg tror stadig, det ligger, så man kan se det, U-turn. Det lyder jo meget godt, og jeg vil sige, jeg har lært meget af det projekt. Jeg tror også, jeg har lært Chris meget. Vores verdener er på mange måder meget forskellige, og i virkeligheden ville vi, tror jeg, få en fantastisk synergi ud af på sigt og arbejde meget mere sammen. Ikke nødvendigvis med Chris, men med idrætsfysiologer og hospitalsvæsenet. Min succes i det kriterie, det er selvfølgelig Linda, som kommer om lidt og ser super lækker ud. Men det er faktisk også, at jeg tror 5-10 stykker af mine patienter er kommet og sagt til mig efterfølgende, hold da op, vi kan se debatter, og nu er vi begyndt at tage trapperne. Så synes jeg jo, at man har nået et eller andet. Fordi der er jo ikke nogen, man kan jo ikke få hele verden til at begynde, og det er jo ikke alle, der kan sammen tabe de her mennesker jo 200 kilo, og det er ikke alle, der kan holde fast og lave det fantastiske U-turn, som Linda kunne, og som de andre kunne, men fra ikke at lave noget motion til at lave en lille smule, det gør en forskel. Der er nogen, der kan lave 100% U-turn og blive helbredt for deres diabetes. Der er nogen, der kan supplere med medicin og fysisk træning, og så er der altså bare nogen, der har så mange komplikationer, at det er no-go at begynde at motionere, man kan have amputationer og sådan noget. Og sådan er det, og dem behandler vi, og det er enormt vigtigt, at vi behandler. Så det er ikke fordi, man er en failure, hvis man ikke kan motionere, men det er en god kombination, og for dem, der ikke kan, så er det bare sådan, det er, og de skal så have noget medicin og have en rigtig god dialog med deres læger. Men jeg scorede Linda til det her projekt, og I kan se heroppe, der sidder alle de aktive mænd, så har vi Linda siddende heromme, sådan lidt tilbagelænet, og tænker, hvad er nu det her, jeg er blevet lukket ind i. Det, Linda og de andre gjorde, det var, at netop den der æbleform, det der fedt, der sidder inde omkring organerne, jamen rigtig mange af dem tabte sig, og sådan der så de ud. Det er Linda, jeg har scannet, jeg har bare sat et andet hoved på hende. Ej. Men det, der jo sker, det er, at specielt den fedme, eller det fedt, der ligger inde omkring organerne, det falder markant. Og hvis man kigger på Linda i april 2012, hvor hun startede projektet,
så vejede hun 102 kilo. Hun havde et BMI på lige knap 40, så er man næsten svært overvægtig. Hendes blodtryk var for højt, på trods af, at hun fik flere forskellige præparater. Hendes faste blodsukker var for højt, hendes langtidsblodsukker var for højt, på to forskellige måder her. Hendes kolesterol var flot, og det var det, fordi Linda havde fået lagt en stent ind i sit hjerte et års tid inden, og hun tog sin kolesterolsænkende medicin. Og det skal man, og når man har en stent, så skal man tage kolesterolsænkende medicin hele sit liv. Det diskuterede jeg ret meget med Chris. Men Linda skal tage sin kolesterolsænkende, og den skal hun tage resten af sit liv. Men det var sådan set det eneste, der var okay med Linda, da hun startede. Efter hun havde været ude at gå på den her lange tur, eller hun hoppede sig af midtvej, eller et stykke hen, og det behøver vi ikke snakke om her, men hun fik faktisk lagt en ny stent i sit hjerte nede i Frankrig og kom hjem. Men da U-turn var slut, der så Linda sådan her ud. Hun havde faktisk tabt sig 25 kilo. Hun var stadigvæk lidt overvægtig, og det brokker hun sig stadigvæk over i. Jeg vil gerne ned på 60 kilo. Men det er, jeg synes, Linda er lækker. Hun ser godt ud, og hun har virkelig flyttet sig fra at være en højrisiko rød patient til at have en betydelig mindre risiko. Hendes blodtryk var smukt med mindre medicin. Hun havde ikke diabetes længere. Det vil sige, hun var stadig lidt i risikoområdet, da U-turn sluttede. Hendes kolesterol var fint. Sådan her ser Linda ud i dag. 19 måneder efter, der er hun faktisk minus 27 kilo. Hendes blodtryk er en lille smule sådan lige på grænsen til, når jeg ser hende i ambulatoriet, så siger jeg, nu skal vi måske snart starte igen. Men det er jo lidt livshistorien, at karrene bliver mere stive. Men se, hun har ikke længere diabetes. Jeg vil nu vise jer et par små, korte klip fra U-turn, og så kommer Linda på banen bagefter. Jeg hedder Linda Bak, og jeg bor i Charlottenlund, og jeg bor sammen med min søn Alexander, som er 18 år. Linda måtte for mindre end et år siden indlægges akut. En ballonudvidelse var nødvendig for at forhindre en blodprop. Men oven i det kommer en række andre lidelser, som Lindas livsstil har ført med sig. Det er ikke super godt. Nej, det er det ikke. Når jeg kigger på hendes lægejournal, uden at jeg overhovedet har haft hende igennem de tests, hun skal igennem, så tænker jeg helt ærligt, no way. Så er det smertestillende, så er der noget hjertemagnyl, metoprolol-L-dut til forhøjet blodtryk, centylen vanddrivende og lusatan-kalium. Det er også mod forhøjet blodtryk. Jeg er også dødtræt af at lave min mormorpakke her med piller til en uge ad gangen. Hvad tror du konsekvensen er, hvis ikke du får gjort noget med det her? Jamen, jeg lever ikke så længe, det tror jeg ikke. Vi er lige ved Werner. 85 højdemeter opad. Lige derop til. Let's bring it home. Great. Vi har alle sammen behov for at overvinde vores selv. Og hvis ikke Linda er sat ind i nogle situationer, hvor hun rent faktisk kan overbevise sig selv om, at hun kan mere, end hun tror, så har vi ingen chancer til at udvikle hendes selvtillid. Og hvis ikke hun kan udvikle hendes selvtillid, så kommer hun aldrig nogensinde til at have de ressourcer, der skal tid til et vendigt kamp, hun står overfor med hendes sundhed. Ja, Linda! Kom så! Here we go! Here we go! Helt 50 meter. Flot. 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 35 meter. Jo. 50 meter. Ja! Op! Ja! Sådan! Så flot. Ja, Linda,
kom nærmere. Skal vi ikke give Linda en hånd? Det var så flot. Linda, jeg synes jo, som jeg allerede har givet indtryk af, at det var fantastisk, det du har gjort. Hvorfor var det egentlig, at du meldte dig til det her tossede projekt? Fordi jeg er en tosset læge, og en tosset chef. Det var slet ikke noget for mig at komme i fjernsynet eller noget, og jeg var startet med at tage et mig. Og min chef bakkede mig op, og så tænkte jeg, okay, så gør jeg det. Fordi jeg havde også den tanke, at jeg måske ikke kunne klare det selv, og ville have givet op på halvvejs. Det var ikke fordi, det var bedre, at jeg havde alle de andre, fordi der var jeg også ved at give op mange gange, fordi jeg synes, det var rigtig hårdt. Det har kostet blod, sved og tårer, må jeg sige, men jeg er rigtig, rigtig glad for det i dag. Og jeg er rigtig stolt af mig selv. Og jeg ved, jeg kan. Altså, jeg mangler stadig 15 kilo, så det skal nok komme på et eller andet tidspunkt. Det går bare ikke så hurtigt nu, fordi jeg ikke er noget god i pionerende. Jeg har stadig ikke mistet modet. Tager du fortsat noget medicin? Hvad tager du? Noget hjertemedicin og noget kolesterolmedicin. Og noget vandbøl. Men så tager jeg ikke noget blodfortynd eller blod for forhøjet blodtryk, tager jeg ikke noget af. Og blodfortynd, det er jo kun hjertemodet. Du har jo sikkert været på kur før i dit liv. Hvad var det, Chris kunne gøre, som du ikke selv kunne klare før, og som jeg ikke kunne klare på et kvarter i diabetesklinikken hver tredje måned? Jamen, jeg troede på, at det kunne lykkes, og han gav aldrig op, selvom jeg havde fået op. Han blev ved at holde fast i mig, og han havde nogle gode folk rundt om sig til at samle op på mig. Blandt andet havde Margrethe fra Æbeltoft, som var med i byens grund. Hun var over at hjælpe mig, når vi var ude at gå. Jeg havde meget svært ved at gå i starten. Jeg kunne næsten ikke gå. Så hun var over for at supporte mig, eller hvad man kalder det. Har du noget sådan råd til nogle af de unge mennesker, der sidder her? Det er aldrig for sent at komme i gang. Men det første og en af de bedste råd, jeg kan give, det er, for at komme i gang, så vil jeg købe en skridttæller. Det er også vigtigt, at man går sådan et skridt hver dag. Man skal faktisk op på at gå 10.000 skridt om dagen, så men man kan jo starte i det små, og så blive trænet langsomt op, fordi det har jeg gjort. Men en skridttæller er rigtig god, og så få nogen at træne med eller gå med. Det er i hvert fald et godt råd. Så du er ikke fortrudt over, at jeg bred armen om på dig og sagde, wow, Linda? Undervejs har jeg tænkt, men nej, det har jeg bestemt ikke. Og hvis jeg skulle lave det op igen, så ville jeg også gøre det. Det har været en fantastisk rejse. Jeg har mødt en masse fantastiske mennesker. Super seje. Så nej, jeg vil gøre det igen. Det er jo fantastisk, Linda. Det vi jo så skal bruge sådan noget til, det her, det er jo totalt uvidenskabeligt, men det er jo en appetizer til ligesom at sige, at det kan lade sig gøre for nogen med de rigtige rammer at lave noget så fantastisk som Linda. Men man behøver ikke at være religiøs, som det jo lidt er. Ikke? Man skal også være realistisk og måske netop sammen med sin læge, sammen med sin familie og sige, okay, hvordan kan vi holde vægten og langsomt, men sikkert bevæge os i et vægttab. Jeg ved ikke, om der er nogen, der på nuværende tidspunkt, måske skulle vi lige høre, om der er nogen, der har et par spørgsmål til Linda, og så ellers tror jeg, at Birgitte vil tage over til sådan lidt mere generelle spørgsmål. Bare fyr løs. Der er ikke nogen dårlige spørgsmål. Eller dumme spørgsmål. Hun har altid været meget nervøs. Ja, det er stadigvæk for sig. Ja, jeg er faktisk, hvordan er det kommunikation i gang med den der dygtige professor, der står på siden af dig? Du var min diabeteslæge. Ja. Fordi jeg kom til kontrol ude hos hende. Og så siger hun så, nå, det er da lige noget for dig, det her. Nej, det er det i hvert fald ikke, det her. Men Linda kom til mig, fordi hun havde været indlagt på hjerteafdelingen og havde fået en stent. Og på det tidspunkt havde vi faktisk et projekt, hvor vores diabetessygeplejersker gik hen hver morgen på hjerteafdelingen for at spotte nogle patienter.
Og så det, man jo skal lære hjertelægerne, det er også, at det er andet end at lægge stent i hjertet. Det er at finde patienterne på et tidligt tidspunkt. Så Linda kom ind til os via den kanal. Jeg har to spørgsmål. Det ene er, hvor meget træner du i dag? Og jeg forstod, at man i YouTube har gået over til at spise vegetarisk kost. Holder du fast i det? Så vidt muligt holder jeg fast i vegetarisk kost, men selvfølgelig spiser jeg noget kylling eller lys kød en gang imellem. Men på hverdagen spiser jeg vegetarisk. Og hvad var det? Træning? Ja, træning. Det er et smertebarn. Jeg træner 5-6 gange om ugen. Det er ikke fordi, jeg synes, det er sjovt, jeg synes, det er forfærdeligt, men jeg gør det, og jeg må rive mig selv i håret, men når det er overstået, så har jeg det godt, og jeg er glad. Og jeg har virkelig dårlig samvittighed, når jeg kan træne. Så jeg holder ud nu. Ja, er der flere spørgsmål? Linda, hun siger, jeg vil godt lige af med de sidste 15 kilo, men som jeg siger, bare det at holde vægten nu her, det er jo fantastisk, ikke? At holde vægten på 75. Wow. Kan du beskrive, hvor forfærdeligt dit humør var, stemningsleje, da du var oppe på toppen sammen med de to, der hjalp dig? Det kan jeg godt. Jeg havde lyst til at bande og svogle og ønsken langt hæmmer og peber og gror, men Chris han er meget sådan, at man skal tale pænt, og man skal være... Så det gjorde jeg faktisk, håber jeg ikke, aldrig. Men jeg synes, de var nogle idioter, og kunne ikke bare lade mig være i fred, fordi jeg kunne jo ikke det her, det kunne de jo nok forstå, ikke? Men opskudde jeg i hvert fald ifølge Chris, så det kom jeg på den ene eller den anden måde. Ja, tusind tak skal du have, Linda. Jeg er så glad for, at du kom.